Hjertelig velkommen alle sammen. Det er mig en stor glæde på vegne af foreningen Aalborg Karneval at byde velkommen til den her helt særlige begivenhed på Aalborgs gamle rådhus, hvor vi nu i fællesskab skal krone det royale overhoved for Karneval 2016. Når solen igen begynder at få magt, så vækkes de menneskelige dybder. Intet kan modstå den tidevandsbølge af kaos, som vender verden på hovedet. Ingen hæmninger kan beskytte de smukke illusioner, virkeligheden, moralen og fromheden og fornuften mod den stormflod af anarki og vanvid, hvor skandale, erotisk frihed og nådesløs verdslig satire hersker. Karnevalet er dårskabens rige, hvor harlekin, nar, landsbytossen og bajas er konge, og vi bøjer os for hans absurde regimente. I karnevals historisk sammenhæng er det udbredt over hele verden at udnævne en regent over karneval. Og hos Karneval i Aalborg har der igennem en længere årrække også været sådan en tradition på programmet. Der har været en lang række prominente personer, som har påtaget sig det ærefulde værv. Vi har haft Pjerret, Jesper Klein, Diana Benneveit, Henrik Voldborg, Poul Næsgaard, Mogens Brun, Poul Dissing, Mogens Mugge Hansen, Rune T. Kitte, Johan Ørting, Jytte Abildstrøm, Karl Mar Møller, Anne Kaiser, Mogens Jørgensen, Jakob Ørum, også kendt som Johnny Hefti, og sidste år Masha Wang. Fælles for dem er, at de er valgt med relation til karnevalets tema. I år er temaet, der var engang er starten på mange af vores elskede eventyr. Der var engang, og for enden af den var der en dør, og kan vide, hvor den fører hen. Der var engang, er karnevalet nu blevet nostalgisk, tilbageskuende, eller hvad? Karneval er stadig en folkelig kulturel manifestation, der med forårs livskraft ser fremad og har en ironisk distance til årene, der gik, og alle de fejl, vi gjorde individuelt og i fællesskab. Nostalgisk bliver karnevalet aldrig, men historien, som vi bærer i os, bliver til erindring om glædesfyldt, ansvarsløs barndom. Det bliver det kulturelle afsæt, vi fik i bestræbelsen for at nå længere, hurtigere og opnå bedre livsvilkår i fællesskab. Det blev den arv, vi fik at forfine, tage afstand fra for at nå nye mål. Men det, der var engang, er ikke tabt, men som kitsch, noget vi kan nyde at hade og elske, med mindet om det forgangne og værdierne, vi sætter af fra. I den tyske karnevalstradition er slagermusikken alt dominerende. Den danske kopiversion, Danstoppen, har de sidste årtier vundet mere og mere anerkendelse i medierne og sågar i kulturelitens kredse. Der var engang en dansk sanger og entertainer, som skabte fest og glæde blandt befolkningen og kunne få børn og voksne til at skråle med på: du burde købe dig en tyrolerhat. Sikken fest, vi har haft nu i nat. Olé, det var i Spanien. Bind dit gule hårbånd. Eviva, España. Hallo, vi vinder i Mexico. Der er endnu en dansk sanger og entertainer ved navn Johnny Reimer, som gennem en 50 års karriere har skabt fest og party. Han har dannet kult for alle de unge, som er vokset op med smølfer og tyrolerhat som en del af forældrenes partymønster. Det har derfor været naturligt for bestyrelsen for Aalborg Karneval at udnævne Johnny Reimer som royal overhoved for årets karneval. Så vil jeg bede om, at vi får kronen ind. Samba!
Så vi har bedt vores kultur- og sundhedsrådsmand, Mads Duedal, Krone Konge. Vil du lige sige på? Jamen, kære Johnny, det er jo en stor ære at skulle være med til at krone dig som konge. Jeg vil bare sige, at Aalborg Karneval, det er jo ikke bare en folkefest, det er en del af byens folkesjæl, så det er et stort erhverv for dig at føre det videre. Men jeg er sikker på, at du kan løfte opgaven. Det er jo en gammel og traditionsrig fest, som jo startede helt tilbage i 82, det første karneval blev afholdt i 83. Det var faktisk et år før jeg blev født, så man må sige, at der er sket en del siden da. Og rigtig mange aalborgenser og folk på hele verden har haft en fantastisk oplevelse derude. Det er i dag blandt verdens 10 største karneval. Det er Nordeuropas største, så der er en stor opgave for dig foran. Men jeg er sikker på, at du kan løfte den, og derfor er det mig en enorm ære at nu at kunne udnævne dig til Kong Johnny den anden af Aalborg Karneval. Så tillykke med det. Og nu har ceremonimesteren lovet, at han vil så råbe for i det meget traditionsrige, nifoldige liv. Mine damer og herrer, vil I hjælpe mig med at udbringe et nifoldigt liv for kongen? Kong Johnny den anden længe leve! Hurra! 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 Ærefuldt værd. Jeg håber, jeg kan leve op til det. Jeg hørte efter, at der fortalte om, at karnevalet var hæftet mig med 2 ting. I forbindelse med karnevalet, som jeg faktisk lige var i måned. Og den ene ting, det var noget med seksuel frihed. Og det andet, det var, at man ved den lejlighed gjorde landsbytorsen til konge. Og det takker jeg for. Og så vil jeg sige, at jeg har et helt specielt forhold til Aalborg, fordi Aalborg var den første by, hvor jeg optrådte uden for København. Og det var helt tilbage i 1961. Der var noget, der hed De Unge Aalborg, der holdt til i Aalborghallen, og med Bengtsson, der var formand for det, ved senere det Aalborghallen. Så det er rigtig, rigtig mange år siden. Men vi havde ikke karneval dengang. Vi havde vores egen lille karneval, med det Kliftedes, som boede på Centralhotellet dengang. Men jeg vil glæde mig til at komme herop, og jeg kan kun sige, sikkert fest, vi skal have. Vi glæder os alle sammen. Om et øjeblik vil foreningen være vært ved et glas champagne nede i byens rum, som er lige herunder. Og derefter, eller samtidig med, vil der være mulighed for en fotoshoot udendørs med såvel brandmanden som kongen. Så tak for nu, og så mødes vi nedenunder til et glas champagne.